I forbindelse med pladeudfoldningen flade og tanke, så er vi kommet til den firkantede bøjning. Og som udgangspunkt skal vi sige, at der er nogle fællesnævnere, som gælder for næsten alle leverandører til ventilationskanaler og firkantede ventilationskanaler. Hvis det er en standard, så vil den typisk have en lille radius, der svarer til omkring de 100 mm. Den kan ændres lige så vel som en rund, stor segmentbøjning. Enten kan være en presset bøjning, eller en segmentbøjning med 15 grader, eller med 22,5. Men hvis den lille radius her som udgangspunkt er 100 mm, så vil den store radius her jo være bredden på kanalen hernede, eller hvad skal man sige, dybden, plus den lille radius. Så hvis vi siger, at kanalens bredde her er 400, så vil den jo så være 500 i den store radius. De har begge to deres udgangspunkt her. Selve bredden heroppe, den er selvfølgelig forskellig fra kanal til kanal, og kan bestilles på nogle standardmål. Skal vi lige repetere. SR, det betyder altså stor radius, og den er større end højden, fordi den starter med udgangspunkt hernede. LR, det betyder lille radius, og den vil altid skulle trækkes fra SR, altså stor radius, for at give kanalens højde herover. Både SR og LR har samme udgangspunkt, altså hernede. Højdemålet er ens både i indgang og i udgang. Og lad os bare kalde den her for højde også, eftersom den her op her bredde. Og det vil så sige, at i den her type bøjning, så er indgangen og udgangen den samme, men der fås bøjninger, hvor at afgangshullet er mindre, eksempelvis. Breddemål, som vi har heroppe, det skal altid tillægges 2 gange isoleringstykkelsen. Det kan vi sådan ganske kort gøre færdigt, hvis nu breddemålet her er 400, som vi kan se hernede, og vi lægger 50 mm isolering på, så vil bredden på pladen, som vi skal bruge, den skal være 500. Stor radius, den vil være 500 i det her tilfælde, og lille radius vil være 100. Det vil sige, at både bredden og højden har samme mål, altså 400 gange 400. Lad os prøve at putte noget isolering på. Hvis vi tager ryg og kværk først, så kan vi tage siderne lidt senere. Læg mærke til, at bredden øges med 2 gange isoleringstykkelse. Det vi taler om heroppe, fordi den skal ud over. Og det vil sige, at bredden nu bliver 400 plus 50 plus 50. Det vil sige 500 heroppe. Hvad så med ryggens rundemål? Ja, det rundemål, som vi har her, skal vi jo bruge, når vi skal lave pladen, som vi skal lokforme sammen med siderne. Og eftersom bredden nu her er 500, så skal vi bare få den frem til længden på det her. Og ryggens rundemål finder vi altså i og med, at vi øger radiusen hernede med 50, altså 1 gang isoleringstykkelse. Det vil sige, at radiusen nu bliver 500 plus 50, det vil sige 550. Og det vi så gør med det mål, det er, du skal bruge formlen ny stor radius gange 2 gange 3,14 divideret med 4. Det vil sige, radiusen er nu 550 gange 2, det vil sige 1100 mm eller 1,1 meter. 1,1 meter gange med 3,14, det er 3,454 meter. Så det vil sige, at hvis du satte i princippet 4 bøjninger sammen, så vil den samlede længde på de 4 rundmål være 3 meter og 454 mm. Det skal så deles med 4, fordi vi arbejder her med en kvart cirkel. Så de 3,454, det skal deles med 4, det giver 0,8635. Så det vil sige, at ryggens rundemål nu er 0,835. Vi skal også lige se på kværkens rundemål. Læg mærke til, at lille radius som udgangspunkt her jo var 100. Og
Den skal så mindskes med en gang isoleringstykkelse. Så det vil så sige, så bliver den, som vi kan se herhenne, 50 mm. Altså 100 minus 50, det er 50. Og husk igen, at kværkens rundemål herinde, det er det samme som en kvart omkreds. Så du siger, for at finde det rundemål på bøjningens kværk, så skal du bruge ny lille radius gange 2 gange 3,14 delt med 4. Radiusen er nu 50, som du ganger med 2, fordi så vil du få, hvad der svarer til en diameter hernede, og så kan du regne 4 stykker ud og finde en fjerdedel af det til sidst. Så 100 mm laver vi om til 0,1 meter. 0,1 meter gange pi, altså 3,14, det er 0,314 meter eller 314 millimeter. Og det skal så deles med 4, fordi du vil have en hel cirkel hernede. Det vil så sige, at hvis du deler 0,314 meter med 4, så får du 0,079. Så det vil så sige, at kværkens runde mål er 79 millimeter, eller 0,079 meter. Så mangler vi bare siderne. Og i virkeligheden, så er det så let at lave en side hertil, fordi det er egentlig bare at tegne en cirkelbue. Vi ved, at vores sider med isolering, udover at den havde 50 som på den nøgne kanal, så får den yderligere lagt 50 mm til, så den har nu en 550 mm radius. Og det vil så sige, at du tegner med et udgangspunkt her en streg, hvor du siger 550 mm afsat i passeren, plus 3 mm, så du har noget til logkanten. Og for at skære ud til den lille radius hernede, så skærer du en lille radius på 50 mm. Det vil nok ikke være muligt at logforme noget hernede, så der skal du bare bibeholde den på 50 mm, eller også skal du afgøre, om du skærer et firkantet snit ind i kværken. Men det hindrer jo selvfølgelig en lille smule af isolering i at blive monteret her. Lige med hensyn til plademålet her, eller rygmålet, lad os lige prøve at gå tilbage til den. Vi fandt ud af, at ryggens rundemål var 0,8635, altså herop fra og hertil. Det er selvfølgelig det mål, vi skal bruge på den ene led. Men på den anden led, der ved vi, at den er 500 i sin bredde. En logformer vil typisk tage 4,5 cm eller 45 mm, så bredden vil være 500 plus 45 mm. Men som det nu også er ved vores firkantede kanaler, så lægger vi altid 5-10 mm til. Det skal du så huske at tage med ind i din beregning, når du nu klipper det her. Vi skal se lidt på firkantede kanalbøjninger, hvor at vi har en uens indgang i forhold til afgang. Og vi kan se det her. Vi kan forestille os igen, at vi har her et mål på 400 hernede, som egentlig skulle have svaret til højden herover, hvis vi tog og så på den anden udgave, vi havde for lidt siden. Og den ser jo så sådan her ud, ikke? Altså den var 400 her, og så er den 400 her. Men så skal vi gøre et eller andet, hvis afgangshullet her skal være mindre, så er vi nødt til at flytte lidt på vores store radius. Og se nu, hvordan vi gør det. Vi ændrer højden simpelthen til, lad os nu sige, at den skal være 250 eller 300 for den sags skyld. Så går vi så 100 længere ned. Og for at kan gøre det, så er vi også nødt til at flytte vores centerpunkt af den store radius ind i centrum eller ind imod kanalen. Og det vil så sige, at det kommer sådan helt automatisk, hvis det er, at vi markerer der, hvor vi skal have vores afgang og vores højde. Vi er så nødt til at flytte det fælles centerpunkt, altså der, hvor den store radius er. Den lille radius bibeholder sit centerpunkt, men vi er nødt til at flytte det her centerpunkt fra den store radius herind på grundlinjen. Og det gør vi ved, at vi tager simpelthen og afsætter højden, markerer ud her, og så vil vi så tage og flytte vores passer ned til vores centerpunkt her. Og så vil den jo selvfølgelig få en ny radius. Det er så den nye radius, og
Den skal så have sit udgangspunkt her, og så vil der så komme et nyt centerpunkt. Forstået på den måde, at vi simpelthen flytter centerpunktet ind sådan her, indtil det passer med højden, og efterfølgende så forlænger vi stykket sådan der. Og til sidst så har vi en bøjning med et større indgangshul end udgangshullet. Og i princippet, så skal det jo bare laves på samme måde, men her vil du have lidt svært ved at regne omkredsen, så der vil jeg anbefale, at når du har tegnet siderne og klippet dem ud, at du så måler så på kanten her, når du har lavet din lokformet kant. Og nu ser vi så lige, at den store radius den blev mindre i forhold til den her højde.